Hej tøser, sidder du derude som ung kvinde og har en mission eller en vision om at synge og rappe din fremtid og få en fremtidig karriere inden for det, så synes jeg, du skal melde dig til Suburban Girls, hvor du ikke mindst får en kæmpe familie af dejlige kvinder, som alle sammen har en drøm og en vision om at blive en fremtidig musiker inden for branchen. Du får en masse viden angående musikbranchen, hvordan det hele fungerer. Du får nogle gode kontakter, du får producer, du får samarbejdspartnere, og der er ikke den ting, der ikke mangler. Så jeg synes, du skal ikke tøve, og så synes jeg, du skal melde dig til, hvis det er det, du går og brænder for. Jeg brænder for det. Jeg ved også, du gør. Mwah.